Blodsukker. Formål med øvelse. Vores formål med øvelsen, det var at se blodsukkerværdier for fasende personer, at se hvordan blodsukkeret stiger efter indtag af kulhydrat, at se hvordan blodsukkeret stiger afhængig af individuelle forskelle. Og vores forsøg det gik ud på, at vi skulle komme fasende i skole, og så skulle vi stikke os selv i fingeren med en nål for at måle vores blodsukker. Og derefter så skulle vi hver især spise eller drikke noget forskelligt. Og efterfølgende skulle vi så vente et kvarter for at stikke os i fingeren for at se, om vores blodsukker var steget eller faldet. Og det skulle vi så fortsætte med hvert kvarter. Der findes 3 forskellige former for kulhydrater. Monosakkarider, disakkarider og polysakkarider. Kulhydraterne nedbrydes i forskellige hastigheder, og dette påvirker blodglukose. Monosakkariderne er de simpleste kulhydrater, og de er forholdsvis lette for kroppen at fordøje. Dette bivirker til en hurtig stigning i blodsukkeret, og det kan fx være glukose og fruktose. Disakkarider er lidt svære for kroppen at fordøje i forhold til monosakkariderne, fordi de består af flere grundenheder. Det er fx laktose, maltose og sukrose. Polysakkariderne er det, kroppen har sværest ved at fordøje, fordi at den gruppe kulhydrater består af flest grundenheder, og det er fx stivelse, insulin og glykogen. Alle kulhydrater påvirker vores krop og blodsukker forskelligt. Fødevarer, der indeholder mange kulhydrater, som giver en langsom og stabil stigning i ens blodsukker, er blandt andet fødevarer som rugbrød, havregryn, pasta og ris. Modsat findes der også fødevarer, som giver en hurtig og kortvarig stigning i blodsukkeret, og det er fx druesukker, frugtjuice, franskbrød, mælk og sukker. Hver gang man spiser noget, der indeholder kulhydrater, stiger ens blodsukker, fordi at kulhydraterne bliver omdannet til monosakkarider under fordøjelsen. Det glykæmiske indeks angiver, hvor hurtigt kulhydraterne i en fødevare bliver fordøjet og optaget i blodet. En høj GI-værdi betyder en hurtig stigning i blodsukkeret, mens en lav GI-værdi betyder, at kulhydraterne er længere om at blive nedbrudt og optaget i blodet. Ved at kende en madvares glykæmiske indeks kan man sige, hvordan denne fødevare vil påvirke kroppens blodsukker. Dette er blandt andet utrolig vigtigt for folk med sukkersyge, fordi at deres blodsukkerværdi skal være korrekt reguleret hele tiden. Her har vi en figur over regulering af blodsukker. Når vi indtager mad, bliver glukosen optaget og bliver sat ud i blodbanerne. Derefter fra blodbanerne går det ind i bugspytkirtlen, hvor der bliver udskilt beta-celler, som frigiver insulin til blodet. Derefter går det ud i blodbanerne endnu en gang, og insulinen går både til muskelceller, fedtceller og de andre celler, hvor der bliver optaget glukose. Det bliver så anvendt som energikilde eller omdannet til glykogen. Glykagon, står det. Glykagon er kroppens lagring af sukker. Insulin går også fra blodbanerne ind til leveren, og i leveren omdannes glukose til glykogen. Når det så har været derop, så går det videre igennem blodbanerne, og blodglukoseniveauet falder til ligevægt. Samtidig kan det også gå modsat, at dit blodsukker bliver lavt. Cellerne bruger simpelthen glukosen mellem måltiderne. Igen bliver det sendt til bugspytkirtlen, hvor der bliver sendt alfaceller, hvor alfacellerne frigiver glykagon til blodet. Glykagon kommer så igen til leveren, og leveren omdanner så det her glykagon til glukose. Og endnu en gang vil det så komme blodglukoseniveauet, som stiger, og der vil igen komme ligevægt. Hypoteser. Æbler, cola og chokolade indeholder meget sukker og vil derfor hurtigt stige og falde hurtigt igen. Toastbrød og cornflakes ligger midt imellem, så den vil ikke stige nær så meget som de 3 andre ting, men den vil stadig stige. Rugbrød og rosiner, som er stabile energikilder, vil ikke stige nær så meget og vil også være mere vedvarende end de tidligere nævnte. Her ser vi så et diagram over blodsukker procent. Her forneden, der står der alle de forskellige ting, der blev indtaget under forsøget. Og hernede kan man så se, at det er blodsukkeret før indtagelse, altså minut 0, og så efterfølgende
kvarter hele tiden. Hvis du kigger på for eksempel æbler, så æbler det starter med fra 0 til det første blodsukker vi tog, og stige med 40% cirka. Hvorimod til sidst, så kan du så se, at det bliver ved med at stige, og til sidst der falder det så faktisk med hele 12% fra det allerførste. Det samme sker med cola, men ved cola der er stigningen, går den fra 7% helt op til 50%, og falder så til minus 10. Hvis du kigger på rosiner, så starter den med at stige med 39%, hvorefter den så endnu en gang stiger med 77%, og så bliver den lidt mere stabil, da den kun stiger fra 77 til 81, og derefter falder den så igen med helt ned til 39%. Men hvis man kigger på sådan en som cornflakes, kan man se, at cornflakesen starter med at stige med 39% cirka, hvorefter den så stiger med hele 86, og falder så igen ned til 47, og så helt ned til 26, som viser sig, at cornflakes hurtigt falder igen, stiger hurtigt og falder hurtigt. Hvorimod rugbrød det falder kun med omkring 2%, eller stiger med 2%, og så derefter stiger det op til 10%, og bliver egentlig liggende stabilt, og bliver det samme, hvorefter det så falder igen til 5%, så rugbrød er mere stabilt sukker. Og her kan vi så se cornflakes vs hvidtbrød fra den samme testperson, og der kan vi se, at hvidtbrød det er virkelig lang tid om at stige, og det forholder sig virkelig lavt, indtil efter 45 minutter, hvor det ligesom stille og roligt begynder at stige. Modsat cornflakes, som stiger enormt hurtigt og falder virkelig hurtigt igen. Og det viser så, at cornflakes det er en ustabil energikilde, som stiger hurtigt og falder hurtigt, hvor at hvidtbrød er en mellemstabil kilde, som er lidt længere tid om at stige, men den falder så også rimelig hurtigt igen. Diabetes. Diabetes er en sygdom, hvor blodets indhold af sukker, glukose, er højere end det normale. Ubehandlet kan det forhøjede blodsukker give alvorlige og invaliderede følgesygdomme. Og vi har så valgt at perspektivere det til diabetes. Hos raske mennesker reguleres blodsukkeret af hormonerne insulin og glukagon, og insulinet det reducerer blodsukkerniveauet, mens at glukagonen det ligesom øger niveauet. Og et måltid det vil normalt resultere i, at blodsukkeret stiger, hvilket får bugspytkirtlen til at udskille insulin i blodbanen, indtil at blodsukkeret det ligesom reduceres til et mere passende niveau. Og diabetikere de har problemer med ligesom at regulere deres blodsukker, fordi at transporten af glukose fra blodbanen til cellerne ikke virker sådan optimalt, som den gør hos normale mennesker. Og det kan typisk skylde manglende eller sådan nedsat insulinproduktion, eller nedsat insulinfølsomhed i muskel- og fedtceller. Det glykemiske respons efter et måltid afhænger blandt andet af måltidets sammenhæng af fødevarer for både raske og diabetikere, fordi nogle fødevarer de bidrager til en højere blodsukkerstigning end andre.